Woohoo! Yes, så begynder vi. Okay, og bare gå et eller andet sted deroppe i hjørnet og altså, ja, og hold musen lige, lad den lige stoppe. Fordi så kunne vi se på videoen bagefter, lad os se om den flimmer eller ikke. Skal vi lige se. Yes. Og her er vi. Ej, hvor er det fint. Og så siger vi noget. La. Okay. Jeg tester jo enormt meget her hele tiden. Okay. Yes, F10.